Hej, mit navn det er Tinus Højsgaard. Jeg er 31 år gammel, og jeg læser til handelsøkonom på CBH Business, Nansensgade i København. Og jeg er bosat i Solrød Strand. I denne her video der vil jeg fortælle lidt omkring, hvad jeg håber på at kunne få lov til at arbejde med på en fremtidig arbejdsplads. Jeg vil ikke fortælle så meget omkring, hvad jeg tidligere lavede, da det fremgår i det skriftlige CV, som jeg også har været efter. Så helt kort, så er det salgsaspektet i en handelsvirksomhed, som jeg brænder allermest for. Det er alt fra behovsopdækning til produktkendskabet af det produkt, som man prøver at sælge, til ligesom det bagvedliggende aspekt, økonomiske aspekt, altså hvordan kan vi bedst muligt skabe størst mulig profit, uden at kunden går derfra og føler sig snydt, så begge parter i sidste ende vinder. Det synes jeg er rigtig spændende. Og så også den her kundekontakt, jeg synes jeg også er rigtig spændende. Så det håber jeg på at kunne få lov til at arbejde med på min fremtidige arbejdsplads. Jeg er villig til at arbejde med hvad som helst og prøve kræfter med hvad som helst, alt fra markedsføring til strategi og indkøb, men det er altså salg, der er det, som jeg brænder allermest for. Så det var lidt kort om mig. Og ja, som sagt, så kan I kan lære mig lidt bedre at kende på det skriftlige CV, som jeg også er ved efter. Så tak fordi I så med.